Den er rigtig stor. Er du sindssyg? Jeg har ikke det store net. Den er rigtig god, den der. Stille og rolig, Mikkel. Den er rigtig god. Det her net her, den kan ikke være i det her net. Nej, den er god. Den kan ikke være i det her net. Jeg skal nok. Ja, det er den. Stille og rolig. Stille og rolig, Mikkel. Jamen, den kan... Stå, det er den. Den er, det er den. Nej! Hold kæft, mand! Ej, hvor er den også flot. Og vend den blanke side til den, vend den ind af mod dig selv. Ej, hvor er den flot.